Så skal du prøve at se her. Så har vi lavet det. Så er der en, der har bygget. Der er 990 dele i det der bryggeri, som en har fået bygget derhjemme. Ja. Og så kommer der anlæg deroppe i stedet for. Og vi kan jo lige stikke lidt ud på. Den er specielt sjov. Den kommer nu op der. Uden min indlægger. Så jeg har bare simpelthen sat i gang med at køre, og så skal der komme regn. Så vil vi se lidt bedre igen. Og så kunne det være plads til det. Og sådan er det sådan, at nu så bliver, når det kører tog derud og blokerer, så bliver signalerne røde heroppe. Ja. Den vil jeg ikke, hvorfor den er afslut, men sådan er det altid. Men ellers så, nu kører den ind og parkerer, og så slutter jeg. Nå ja. Nu er så lige nu. Ja, det er lige her, kan jeg se. Og så er det er faktisk startet på grundlag af det, jeg havde. Og alle lokomotiver, det er mine. Ja. Den er også købt i Danmark, den der kommer nu, den vil sige, den har den lånt på tidspunkt. På tidspunkt. Det er jo ikke rigtig godt. Ja. Det er rejse. Ja. Det er nogle af dem, der kører med over 230 km i timen i Tyskland. Ja. Så de har været med nogle gange fra, de har stemt der både nogle år i Møsse. Der var vi med nogle gange med det der. Så nu gjorde den det forkert.
Eller rettere, jeg dumme mig, fordi der holdt jo toget, som jeg oversat. Du er ikke så smart, det er så. Jeg har ikke fået det svært med det. En gang imellem, kan jeg opleve noget herovre. Det sker altså en gang imellem. Jeg er spændt på, hvad der sker lige om og nej væk. Og finde et lokale, hvor man kan få lov til at være. Nej. Hele tiden, vel? Nej. Modelhjernen bag i kælderen. Og der er en lille 6-8-årig gut der, det var jo enormt spændende. Ja, det var svært at holde fingrene fra, så det var sjældent, jeg fik lov til. Ja, det tænker jeg da. Men se, nu skal for det der mangler. Super fint. Bare hør. Nu noget helt andet. Jeg så den ene op på vej. Trækkuldsejren, sådan noget der. Den ene af de år, der skulle være på vej lige bare sådan noget. Ja. Var der en? Ja. Nå, Det var altså nok. det. Så det var rigtig fint. Ja, Og så har I gjort det tillykke godt. til. Det er han væk så muligt. Ja, for helvede. Ja. Det er slet. Nu rejser du dig op. Og så Og snakker så vi. har du stemmen. Ja. Og så er det pause. Så han kom den sidste. Og alle de andre, de havde fine, store plancher, der satte på det ene. Og den anden han blev præsenteret af en anden person inden. Så rejste han sig, og så sagde han så, vi kan ikke forstå, hvad jeg siger. Men så vil lige gå ind, det er den og den side. Og det der, så var jeg. Det var super. Jeg har skrevet til ham. Og tak for info, det var dejligt. Altså, de to, de er så til Martin. Ja. Den er jo tydeligt. Må jeg køre med? Nej, det skal man ikke gøre. Der skal i hvert fald have en tog til at køre væk der. Det er sikkert stadigvæk noget vedligehold med sådan et sted, men det er jo også det der med at bygge, som vi snakker om. Ja, dernede er der rigtig mange mennesker. Jeg kan ikke huske det, vi har fortalt, men jeg kan ikke huske præcis, hvor mange der er, men der er virkelig mange. Og selvfølgelig er der også nogen, der synes, det er sjovt, at det er ansatte. Ja. De er simpelthen professionelle til det. Og de bygger og bygger og bygger dernede. De laver hele tiden nyt. Ja, det var smart. Det var kommet for langt frem. Det er det, der sker, når man ikke kan se
derinde. Det tog, der holder derinde, Ja. den er bare kommet en lille bitte takt for langt frem. Og det vil sige, når cargoen så starter, jamen, så ryger den på rumpen derinde. Ja. Det er ikke noget. Det er ikke lidt, hvor vi er kigget med over, at vi skal ind under og det er den, jeg sagde, eller? Morgen, Peter! Jeg ved ikke, Victor Havgans er jo navnet på øen over. Vi har flyttet navnet rundt. Jamen, jeg ved da godt, hvad der sker. Det gør der så. Der er jo de her ved bare, det er eftersagen, vi skal have en pakke, så finder bare en pakke. Du holder ved så.